spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Fint, vi står nede på Rungstedhavn, og der har lige været partnernetværksmøde, og man kan høre, hvordan det summer i baggrunden. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvordan det går i partnernetværket? Ja, men det går fortsat ganske utroligt. Vi har i dag haft godt 70 mennesker samlet, stuet sammen næsten, hvor de har netværket, de har talt sammen, laver forretninger, og det er de, der er den primære hensigt med det kommercielle netværk. Og det går, som det skal, kan man se, og det, som du siger, det har været stuende fuldt derinde i Klub Riva. Ja, det er næsten lige før, at der ikke kunne være flere her, så det bliver efterhånden problemer med at finde virksomheder, som kan house de her mange mennesker, som kommer her. Men det er de positive ting. Hvordan er den forbindelsen imellem det sportslige og det, der foregår i netværket? Kan du komme ind på det? Det sportslige siger jo næsten sig selv, og der har vi jo vores middagkampene og selv den netværking, som foregår her. Det, der foregår omkring vores kommercielle partnermøder, det er helt isoleret, hvor vi udelukkende fokuserer på, hvem hinandens virksomhed er, hvad vi laver. Og det kan man sige, jamen det er der sikkert mange andre netværk, som gør. Ja, men det her, det virker, fordi det laver forretninger sammen, og det er det, der er det primære, ellers så melder man sig ikke ind i vores netværk. Men det må have en vis betydning for det sportslige, hvad kan man sige, hvor mange penge der er til at købe ind, hvor mange deltagere der er i netværket? Absolut. Det er simpelthen den bærende del af det her. Så jo flere partner vi bor her, jo bedre set op for vi både sportsligt og kommercielt og virksomhedsmæssigt. Så det er fundamentet. Og hvordan har rammerne for det været i den her sæson? Det er noget med, der er sat ny rekord for... Ja. Vi får i gennemsnit 2 nye virksomheder til om ugen, og det har vi gjort de sidste 8 måneder, og det ser ud til at fortsætte. Så vi kommer til at få et loft inden for en 6-12 måneder, hvor vi må stoppe for yderligere tilgang. Så det er positivt. Så det er en meget tilfreds netværksleder. Meget tilfreds. Tak skal du have, Finn.